sandstrande og rene gader. Jeg har lige hørt fejemaskinen køre væk. Med udsigt til bilen. Ja, det er tirsdag i dag. Ja. Helt tirsdag, helt onsdag, helt torsdag, helt fredag og helt lørdag. Så vi har 5 dage. Og vi har cirka 1500 hjem. Jeg kiggede på vejret i Fyssen i dag. I dag og i morgen er der regnvejr. Der er nogen, de har et eller andet i forruden, hvor de bare kører direkte igennem. Store røde, tænkte jeg. Hvad? Store røde, tænkte jeg. Tror du? Jo. Ja, du har ret. For mig der er det sgu da sådan en... Ja. Nødstop. Ja. Hvad er det, man gør? Ja. Hvad er det? Den havde jeg måske. Introdurre billetto. 16.80. Jeg har en 20 år, hvis den er med. Introdurre il denaro con la tessera. Ja, slap nu af. Arrivederci. Det lykkes. Det vil være stærkt. Nej, og det er det gode med, at man er to. Ja, men der er 10.000 reklamer og skilte til alle mulige retninger og sådan noget. Og så drejer vi op om 40 meter, drejer du. Det er her, hvor du er. Op her, yes. Og så heroppe af. Yep. Jeg kan godt lide, at du siger det til, så god til, at jeg kan lov at reagere. Ja. Og så om 70 meter drejer vi til venstre. Den der, ja. Og? Hvad så med derovre? Ja, det ser ud til, at man gerne vil parkere det. Ellers så kan man altid spørge derinde, om man må have fået et værelse hos dem. Ja. Så til kameraet, så er det ikke frokost i det grønne i dag. Det er frokost i, hvad var den hed byen? Ja, jeg skriver det hernede, så vi kan huske det. Så vi spiser lige over for det hotel, hvor vi har booket et værelse i. Og vi har booket et værelse, fordi der åbenbart er noget cykelløb i nærheden, som formentlig har et af alle de pladser, hvor man... Så man skal booke mindst 2 eller 3 dage i gangen, men hotellerne, der kunne vi booke 1 værelse. Så igen i dag har vi bad og toilet. Men først lidt frokost og masser af væske. Og så Gardasøen lige hernede. Der er sådan nogle rapuslige både, de sejler rundt i. Det går ikke helt godt det hele her. Igennem porten, og så er vi der. Ja, så skal vi zigzagge os igennem, og så kommer vi ud på den anden bro. Ja. Ja. Der er flere penge i det end at spille basket for, ja. Yes. Hej, hej hund. Jeg kan lige skrive og flatter det. Det er så sødt. Ej, der er ikke så varmt, som jeg havde frygtet. Der er simpelthen så lyst, det er svært at se.
havde en god geografisk position, så der var folk her omkring 1200-1400 before Christ. Altså 1200-1400 BC. Det er, hvad man kan gå til. Man kan spille musik inde på skolen, eller man kan gå til karate om aftenen. Eller jiu-jitsu, eller hvad fanden det var. Jeg tror, vi er mere til sådan noget naturoplevelser, end til sådan noget bynoget her. Altså, når vi er afsted med... Enten så skal det være storby, hvor, vi er, hvor der er nogle ting at gå ind og se. Ja. Det var ikke rigtigt. Man går en tur igennem den her by. Ja. Og så var det det. Altså, det var hyggeligt lige at, se den, men... Altså, jeg skulle ikke være her en uge, da. Orange juice, yeah. That's fine. Coffee, tea? No, thank you. No, thank you. Okay, only? Yes, thank you. Water? Yes, please. Vi bor lige ved siden af sådan noget hostel. Jeg tror, det var det. Det var der, de unge mennesker kom fra, ja. Men det, jeg hørte i nat, det var skraldebiler og sådan noget. 9250 with the city tax. No auto stop. Hello. Hello. Thank you. Have a nice day. Det blev lige så dyrt. Hvad fanden? Det er da fordi, de har hakket hul i alle mulige bjerg, så vi kunne køre igennem. Så holder vi her, cirka 20 km fra den italiensk-østrigske grænse. Vejrudsigten siger lidt sol i Italien, hvor vi kommer fra, men vi skal jo hjemme på et tidspunkt. Og så siger den regn og ikke så godt vejr her i Alperne, og så skulle den gerne sige lidt godt vejr igen, når vi når til Sydtyskland. Det ved vi jo ikke, før vi kommer frem. Velkommen til Østrig. Ja. Vejarbejde og regnvejr. Ja. Hold lige at kigge dernede af. Ja. Der er bare ingen udsigt. Vi skal ikke af med nogen mønter. Nej. Nej. Ikke hvis vi kan slippe. Hallo. Ja. Ciao. Ja. Man kan lige se heroppe, at sneen altså ikke helt forsvundet. Oh shit, der kører jeg lidt. Vi har valgt at have en ordentlig tur og den lille cake. Nej, i hvert fald det første halve år. Ja. Så den her ost, den er så købt i Østrig, og nu er vi i Østrig igen. Ja. Lige uden for Fürstenby. Der nåede lige at være med i Tyskland. Ja. Fussweg. Hvad nu, hvis vi holder ved P3? Ja. Ikke? Ja. Om der er også pladser. Hvad skal man købe ved ham der? Jeg Men det er betagende og stort og imponerende, og hvordan fanden har de fået alle de sten deroppe, og hvordan kommer man ud? Ausfahrt står der derovre. Ja.
Det er jeg nødt til at have sagt. Okay. Hvad er det? Tak. Hvad er det? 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 Der er nogle dyr, der småsover deroppe. Tog, der kører forbi. Restaurant lige op og ned af staldpladsen. Meget hyggeligt her. Genial lille plads. Ved ankomst tror man, der er sådan kort her. Så den 11. overnatning er gratis. Kortet er bundet til nummerpladen, så der er 1000 km herned hjemmefra. Så jeg tror ikke, vi når op på de 11 og får en gratis plads, men tilbuddet er der da. Jeg synes godt, man kan trille herfra, sådan der er ikke alt for mange. Bag den kæmpe store lastbil. Der er 80 fartgrænser her. Jeg kører 100, og jeg bliver overhældt. Der tror jeg, den er. Den er så fuldt optaget, eller hvad? Det kunne godt være, at jeg så måske meget godt, at jeg købte det der pølsebrød, fordi så har vi sgu da noget. Vi har da også nogle rundstykker til at putte i ovnen. Ja. Det smager altså godt, de der små ostekiks der. Ej, må du også gerne smage. Nu skal jeg også lige holde øje med min pligt herovre. Ja, det må ikke koge. Hej! Skal vi gerne holde ind nogle steder? Vi skal holde her? Ja. Der står handicapstaldplads. Det er sådan ja. Lidt. Ja. Jeg tænkte, jeg ville da ikke stille mig der. Nej. Altså. Det er det jeg siger. Og bare. Hvad er det for at huske, at vi kører her, og vi kunne gå på den forkerte side og så.
2 kilo brød for 10 euro. Det vil være Sankt Bors brød. Så har man fået brød. Tager vi den ikke bare? Jo. Regardless. Jo, større plads. Det kan få mig godt lidt tag. Så. Ja. Ja. Der står jeg. Tak, Jensen. Og dagens kulinariske specialitet er tyske pølser. Og pølsebrød. Yep, det er hvad vi kan. Vil du have 2 pølsebrød eller 3 pølsebrød i dag? Jeg håber brødene er lidt varme. Det gik ikke helt som jeg havde drømt om. Men pølserne ser fine ud. Og nu lugter sovepladsen også af det. Yep. Sådan der endte dåsen med at se ud. Man kan simpelthen se, at temperaturen stiger i realtid. Selvom den er rolig. Tror vi, de er ved at være færdige, eller? Ja, det tror jeg. De er i hvert fald så. Ligner de en succes? Ja. En varm succes, men en dårlig succes. Ja, okay. Ja. Skynd dig, Skand, jeg er klar. Vi nåede det. Så lad os se, hvad hun har købt herinde. Så bliver vi lige så overrasket samtidig med, at jeg kigger ind i kameraet. Så ser jeg ikke, hvad det er, før kameraet går. Og det gør jeg alligevel. Ja. Nå, den skal vende om. Åh, det var sådan en. Vi har flyttet alt det der mellemlægspapiret her. Den ser god ud. Det ligner noget marcipan noget. Jeg tror, den hedder nødetrekant. Ja. Jeg tænkte, at du var nok på næsen til.
Og den anden, det er en... Det var en sandtærte. En sandkage-tærte. Ja. Yes. Okay. Og så skal vi bare finde ud af, hvor vi parkerer. Små, bitte parkering. Så er der parkeringsplads. Fri der, det er jo en rundt. Ah, det var ikke helt nok. Den er jeg med på. Det kunne sgu være sjovt. Ja. Åh, oh shit, der er også 2,5 ton max på bil, og der er han der, lige der, vi ligger. Der var 6 ledige pladser i den nederste etage. Nå. Og så var der oppe. Når de står derovre?